benytter den der her, de her til at stamme det er, så bliver det sådan en masse. Hvordan kan de faktisk i sådan en hul, hvor de har blade, så lægger de bare den der brødfrugt, stampede brødfrugt. Det pakker de bare ned der, og det kan holde sig i årvis. I årvis. I Polynesien faktisk, altså der hvor det er varmt. Ja. Men det kan faktisk holde sig, og så spiser de det ud af de her skåle. Altså Så det du siger til mig, det er, at de har fundet en metode, hvor man de kan fermentere deres brødfrugt, således at de kan opbevare den, og den, når så fugten er fordampet ud af brødfrugten. Nej, det bliver stadigvæk sådan en masse. Det bliver en masse. Som kan holde sig, men den kan de også, fragte rundt. Det bliver ikke tørt eller sådan noget. Nej. Det er bare sådan en og så har de sådan set altid foråret der, sådan at de ved, altså det kører de bare, det er deres grundnæringsmiddel, det var deres grundnæringsmiddel. Og så havde de kun fisk og sådan til. Men det var der grundnæringsmiddel. Og det der en rigtig, rigtig lille skål der. De har sådan rigtig store skåle selvfølgelig. Så det du siger til mig, det er, at i Polynesien, der har man sådan nogle skåle. Altså, specielt på Marquesasøerne. På Marquesasøerne. Ude midt i fucking Stillehavet. Og så har selvfølgelig også sådan en fallossymbol. Og så har du et fallossymbol, ja. Altså på den. Men det er sådan set, det de stamper den med. Men den er tohovedet, læg mærke til det. Ja. Du har Janus-symbolet. Det er tohovedet Janus. Kender du Janus? Nej. Når du har, gud, hvad siger man? Men når man har en de typiske spirituelle rejser, man oplever, uafhængigt af alle, der møder du altid en tohovedet Gud, når du indtager mærkelige stoffer, han har sagt. I naturen. Og det der, det må være en gongkrone, eller hvad? Det står måske her på siden. Men det er også ret interessant, at også fra Marquesas. Og en fløjte til spil på, eller hvad? Næsefløjte. Næsefløjte. Og så er der de aflange hoveder. Det er også ret interessant. Det er jo tikier, det der. Og dem, det er jo noget, de benytter. Altså det er jo de der steder, de har jo de der tabu-områder. De har jo de der, altså tabu. Det er jo et ord, der kommer fra polynesiske sprog, som jo sådan set er et område, eller noget, du ikke må gøre, eller et område, du ikke kommer ind i. Det er altså, der er kun visse folk, der må. Så det er et helligt sted? Netop. Og så har de det ord, som hedder tabu. Det betyder så bare, at det sted er enten tabu, eller den person er tabu. Altså. Og der er det sådan, at de udsmykker de der steder med sådan nogle tikier. Det er Gud, eller forfar, eller hvad hedder det? Ja. Ancestors. Ja. Men nu kan vi jo lige Tiki Akao Nukuhiva. Altså, jeg synes, den der tur over Marquesasøerne, det må jeg sige. Det er lidt Så må vi jo på en antropologisk ekspedition til Tabu og finde ud af, hvordan man... Altså, de har faktisk også... Det har jeg set, da jeg var der har de også en... Så man må ikke må fotografere her i Nice-udstillingen. Ja. Der har de også en, hvad hedder det, en liggende tiki